Du fortalte noget om, at højskolen det for dig var at bringe mennesker i overskud. Ja. Vil du prøve at uddybe det? Ja, det er jo sådan, at hvis man ikke er i overskud, så har man meget, meget svært ved så at sige at få vejgreb og stille noget som helst op med sin tilværelse. Og man har endnu mindre kræfter til at tage sig af den verden, der omgiver en, og de mennesker, man kunne være til hjælp for. Så derfor er hele forudsætningen for at kunne foretage sig noget som helst fornuftigt her i livet, det er faktisk ligesom at være ovenpå og være i overskud. Og det er faktisk det, højskolen drejer sig om. At finde glæden i livet og finde noget at sætte pris på og være taknemmelig for. Fordi hvis man sætter pris på noget og er taknemmelig for noget, så indfinder der sig også en rigdom. Fordi så er der noget at holde af. Og jo mere man holder af, jo rigere et liv lever man. Testrup Højskole er jo en almen højskole. Hvor i består forskellen på en almen højskole og de 6 andre kategorier? Som ja. Jamen det almene består i, at vi ikke er ude på at spore mennesker i en ganske bestemt professionel retning, mens de er her på stedet. Det vigtige er sådan set det menneskelige. Tag sådan nogle spørgsmål som, hvad er smukt, hvad er grimt, hvad er retfærdigt, hvad er uretfærdigt, hvad er godt, hvad er ondt, hvad er vedkommende her i livet, og hvad er mindre vedkommende her i livet. Hvad kommer det egentlig an på? Alle de der ting er ikke noget, du kan blive uddannet til at mene noget om. Det er noget, du skal finde i dig selv. Det skal så at sige dannes frem i dig, så du får en selvstændig position her i livet, hvorfra du kan vurdere verden. Og det kalder jeg sådan at være almen. Fordi det er ikke, det gælder hvad enten du skal være læge, eller du skal være skolelærer, eller du skal være elektriker, eller du skal være buschauffør, eller hvad som helst. Så er der altså så er det nødvendigt at vinde fodfæste her i livet, og ligesom forholde sig til det almene, som vi alle sammen egentlig er nødt til at forholde os til som borgere i landet her, men også som forældre, ægtefæller, venner, eller hvad man nu måtte være. Du har været her i 25 år som forstander. Du ligner en glad mand. Ja, tak. Jamen, jeg er sådan set også i bund og grund glad. Det betyder selvfølgelig ikke, at der ikke også kan være problemer her. Det kan der jo alle mulige steder, men glæderne er langt i overtal. Hvad er det, der er skønnest ved at være forstander på Testrup Højskole? Jamen, det skønneste er sådan set mødet med eleverne, og det er livet, som de repræsenterer. At man ser, at livet hele tiden sætter nye skud, og at man oplever, at de unge, der altså nu om nogle år skal til at tage over og være den bærende generation, de er meget søde, socialt indstillede og hensynsfulde. Og der er ikke nogen grund til i hvert fald at nære bekymring for fremtiden, hvad det angår. Det lyder dejligt. Tak skal du have. Ja, værsgo.